Top 10 truede dyr. 10. Kæmpepandaen. Der er meget få kæmpepandaer tilbage i verden. Der er mellem 1000 og 2000 tilbage i naturen. En af årsagerne til, at pandaerne er truet, er, at skovene bliver fældet. Pandaerne er også manglet mad. Bambusplanten dør, den har været blomst. Det sker med 15 og 120 års mellemrum. Det sker samtidig for mange bambusplanter i det samme område, så derfor bliver pandaerne nødt til at tage til andre områder for at finde bambus. 9. Javanæsehorn. Javanæsehorn er en meget speciel art. Javanæsehornet er et meget lille næsehorn. Det sidste javanæsehorn i Vietnam blev skudt af krybskytterne. Nu er der kun en meget lille bestand tilbage i Indonesien. 8. Monarksommerfuglen. Monarksommerfuglen er i fare for at miste sit vinterhjem i Mexico. Det er køligt og relativt fugtigt, som er perfekte forhold for monarksommerfuglen. Forskere har fundet ud af, at der i løbet af de næste 50 år vil komme mere nedbør, hvilket kan være en stor trussel for arten. 7. Fjeldgorillaen. Fjeldgorillaen lever i Virunga Mountains Albertine Rift, der begge ligger i Afrika, og skyskove, som er tropiske eller subtropiske. Menneskerne er gorillaens største trussel på grund af forurening, ødelæggelse af de bosteder, de har. En anden grund er krybskytteri. De er blevet dræbt for deres hoveder, hænder og fødder, som er solgt til samlere. Spædbørn sælges til zoologiske haver, forskere og folk, der ønsker dem som kæledyr. Den bortførelse af spædbørn generelt indebærer tab af mindst en voksen, som medlemmer af en gruppe vil kæmpe til døden for at beskytte deres unger. Det sker også, at gorillaerne bliver lemlæstet eller dræbt af fælder og snarere bestemt til andre dyr. Fjeldgorillaens befolkning er helt nede på 700-900 individer. Nummer 6. Tunfisken. 5 ud af 8 arter tun betegnes nu som truet af udryddelse eller tæt på truet. De 5 arter er sydlig blåfindet tun, som er stærkt truet, den atlantiske blåfindet tun, atlantisk storøjet tun, gulfindet tun og albacore. Grunden til, at tun er truet, er på grund af overfiskning. Nummer 5. Læderskildpadden. Mennesker er den største trussel for læderskildpadden. Utallige læderskildpadder drukner i fiskenet og fiskegarn hvert år. Strandene, hvor de ligger deres æg, bliver udryddet af industri, privatbyggeri og turisme. I 1980 var der 115.000 læderskildpadder tilbage. I dag er der 25.000, det vil sige, at på 32 år er 90.000 læderskildpadder døde. Nummer 4. Magellanpingviner. Magellanpingviner er en meget speciel pingvin. Modsat andre pingviner lever den et varmt sted. Det lever langs kysten i Brasilien, Argentina og Uruguay. Det bliver normalt mellem 65 og 75 cm. Hannerne bliver størst. Den vejer mellem 2 og 6 kg. Den er truet af de mange fiskere, som fanger den, tager dens æg og sælger dem på det sorte marked. Stillehavshvalrossen. Stillehavshvalrossen skiller sig ud fra den normale hvalros på den måde, at dens hud er 6 cm tyk i stedet for kun 4 cm tyk. Den kan også leve, hvis vandet er lidt koldere, end hvor den normale hvalros lever. Stillehavshvalrossen lever ved Antarktis, men om sommeren tager den nordpå ved Beringstrædet og ind i det Tjukotske hav. Der ligger alle hunnerne og dens unger så på land ved Choctaw-halvøen. Flokke af unger og hunnerne lægger sig ud ved drivisen og fanger muslinger. Når varmen så endelig når til Choctaw-halvøen, drager de endnu mere nordpå. Helt op, hvor polarisen er endnu tykkere. Men når de så når endelig derop, er der pludselig ingen mad. Simpelthen fordi det er for koldt til, at muslingerne kan være der. Derfor kan det godt blive en meget lang sommer at være hvalros. Grunden til, at dette dyr er så truet som det er på grund af klimaændringerne. Vandet bliver simpelthen for varmt for dem at leve ved deres normale levested og bliver derfor nødt til at drage nordpå, hvor der er så koldt, at føden næsten ikke vokser der. Endnu en gang er det et menneskeskabt problem, altså global opvarmning, og hvis det bliver ved med at fortsætte som det gør, er forskere bange for, at der ikke går mange år, før denne art uddør. Man har ikke noget helt konkret tal af, hvor mange af denne art, der er tilbage på jorden. 2. Isbjørnen. Isbjørnen er den største bjørneart, og den er også det største landlevende rovdyr. Sammenlignet med andre bjørnearter har isbjørnen et længere og smallere hoved, kortere men kraftigere klør, længere tænder og skarpere kindtænder. Isbjørnen findes i Arktis, ved områder, hvor vandet er dækket af is hele året eller store dele af året. Klimaændringerne har ført til færre ynglepladser for isbjørnene, og mindre havis, som gør det svært for isbjørnene at jage. Isbjørnens største dødsårsag er sult. Det er usikkert, om bestanden er stigende eller faldende. Der findes omkring 20-25.000 isbjørne i verden. Nummer 1. Tigeren. Tigeren er det mest truede dyr i verden. På de sidste 100 år har vi mistet 97% af tigerbestanden.
I starten af 1900-tallet var der 100.000 tiger. Nu er der kun omkring 3.200 tiger tilbage i verden. Tigerne lever i mange forskellige lande, blandt andet Bangladesh, Thailand, Kina og Indien. Tigerens største trussel er krybskytteri, for prisen på et tigerskind er 60.000 kroner eller mere. Nogle tiger bliver også slået ihjel, fordi menneskerne er bange for dem. Men faktisk er det meget sjældent, at tiger overfalder mennesker. For de er faktisk mere bange for os, end vi er for dem. Andre grunde til, at tigeren er truet, er blandt andet, at menneskerne ødelægger deres levesteder. Menneskerne fanger også tigerne og sælger dem på det sorte marked til